Wow, wow, wow. Jeg fandt den. Ej. Er det klart? Er der nok til en fisketur der? Ja, det er det. Ja. Prøv lige at... Der er flere. Bare ned i æsken med den her. Prøv lige. Klar til det? Ja. Så fik vi hentet ormene. Ja. Det har godt nok været en lang rejse det her. Nå. Nu er vi ved Vandløs Puddentæksø. Så skal vi bare knække plastikken op på den der. Held og lykke, mester. Saks. Ja. Sådan var det. Håber jeg. Det har været en lang rejse. Så. Lækker bedste. Lækker bedste. Se, så skal vi have en krog på, og så skal vi fylde den med orm. Men det er først, når vi går derned. Shababs. Det ser jo hyggeligt ud. Og vi har fralands vind. Ja, over skal vi. Ja. Og jeg så på vej over første gang, der så jeg to guldere. Så... Det kan tro, det kan. Kan du rulle det stille og roligt? Ja. Ja, en lille en. Ja, det var da meget godt. Sidder den der. Håber på, at vi kan fange Okay. fugle. Ja. Lækkert. Nej, det sagde jeg ikke. Nå, hvordan var dit første fisketur? Fed. Og god. Nå, du fangede en fisk, Ja. men den var ikke stor nok. Det var ikke så. Nej, det var lidt bævligt. Så må vi se at komme hjem. Det er sådan her, man gør. Nu har vi jo fyldt lidt flere orm i. Og Ej, man kan gøre den større længere for. se her. Sejt. Ja. Og vi har taget nogle lodder med. Er du klar? Den der bare kan gøre nok stejl. Ja. Nu går vi over til trappen derovre, ikke? Så ikke man kan se det her. Yes. Måske. Det vides ikke. Hvad siger du så, August? Og vi har været her 2 minutter eller noget. Så ligger du den der. Ja, hvad siger du så? Det er baby. Det var en lille en, hva'? Ja. Det gik stærkt, Oscar. En flyvende fisk. Den er baby. Og så sker det her. Du er en haj? Ja, er det en haj? Nej, du er en haj. Nu må vi snart have held igen. Kom, ja, kom. Hiv. Vi følger efter den. August. Så skal den bare op. Ja, så er den der. Se, der var en igen. Så er nummer 3. Ja, så hey. Bare ned på jorden med den. Sådan. Sådan. Ja, den skal vi putte igennem røret. Den hoppede måske af. Den hoppede af. Skynd du dig. Ej, den stak af også. Nej, hvor tarveligt.
Igen, August. Ej, så smutter den også. Nu er jeg se, om det er en baby. Den hoppede af igen. Hvor er det tarveligt. Så er det 6 smutter. Er det bare 5? Ja, 5 eller 6 smutter. Der er ligesom gået klud i den. Så vi må jo køre videre, August. 3 fisk blev det til. Way. Tror du, vi kan det? Må vi det? Ja, ja. Ej, det vil jeg godt. Må jeg godt hive? Ja, gå der bare over, så kommer jeg. Tag lige den her. Ja. Og så kommer vi langsomt derover. Ja, vi er nået langt. Er der også fisk her? Ja, det er den samme sø. Nu er vi i land, så nu skal vi bare op til bilen, skatter. Der er gået 2 timer nu. Er klokken? Jeg baner ikke. Du finder på. Det er det rigtige sted. Sådan. Hvad synes du om at fiske, August? Godt. Ja, tag du bare en. Så har vi en til.